Arbejder du med influencer marketing, eller er du måske selv influent? Jeg er advokat Morten Jessel. Jeg er indehaver af Jessels Law Firm og er specialist inden for entertainmentret. Samtidig repræsenterer jeg nogle af de største influencer i Danmark. For influencer marketing er noget, som er kommet for at blive. Effekten af et godt samarbejde mellem influent på den ene side og brand på den anden side kan skabe nogle helt vildt gode resultater. Vi så det også senest ved det amerikanske præsidentvalg, hvor de to kandidater deltog i diverse podcasts for at nå ud til deres vælgere. Herhjemme oplever jeg, at der er mange influencer, som ikke har en særlig stærk juridisk beskyttelse. Mange er repræsenteret af agenter og bureauer, men selv her er de kontrakter, hvis der overhovedet er nogen, mangelfulde. Og det betyder, at man som influent, men også som virksomhed, kan være juridisk eksponeret. Som virksomhed har man et hæftelsesansvar, hvis influenten siger noget i annonceringen, som der ikke er belæg for, eller måske ikke overholder markedsføringslovens bestemmelser om korrekt annoncering, blandt andet med hashtag-reklame. Influenten kan også være juridisk eksponeret, hvis ikke der er tilstrækkeligt oplyst i kontrakten omkring licenseringen af de immaterielle rettigheder. Hvor lang tid kan virksomheden for eksempel få lov at blive ved med at udnytte billedet, og hvad sker der med materialet efterfølgende. Her hos Jessels Law Firm, der rådgiver vi både influencer, virksomheder og reklamebureauer i markedsføringslovens bestemmelser og i kontraktudarbejdelser og forhandlinger om influencer marketing.